Lige nu er mere end 65 millioner mennesker på flugt. De har brug for mad, vand og sikkerhed. Hvor der er vilje, er der vej, siger man. Vilje er bare ikke nok. Der er også brug for handling. Oplev selv, hvad der sker, når Dansk Flygtningehjælp rykker ud til verdens største kriser.